Oh, hej folkens! Rant tid, fordi her til morges, der sad meget som Rita og øh, så Godmorgen Danmark. Vi sad bare og så det, og så kom der lige pludselig ja, en af emnerne frem, det var GTA 5. Og det var fordi, at GTA 5 er udkommet til, eller i hvert fald kommer til de nyere konsoller. Og øh, med det er der en del andre nye ting, sådan noget som nogle bær, du kan spise, så du bliver til dyr, og sådan noget der, er, eller stoffer i det. Og så er der også en øh, first person mode og sådan noget her. Og... Øh, det skulle de så snakke om. Der var en fra Pixel TV med, og så var der øh, var Jonas Schmidt også med. Og øh, de skulle så fortælle omkring det nye, og hvad der egentlig var forskel mellem den gamle og den nye version, og bare forklare lidt om spillet, og sidde og spille lidt live imens. Men i stedet for, at de egentlig fik lov til at sidde og forklare om spillet, og forklare, hvad, man, hvad det egentlig gik ud på, og hvad forskellen var, jamen så fik verden det lynhurtigt vendt over på, ej, det her det må mine børn ikke spille. Det, det, det var det første, hun sagde om det spil. Det var, det er et spil, som jeg forbyder i mine børn, og altså, som mange forældre de forbyder. Og det var det allerførste, hele det her handlede om. Det var bare, forældre forbyder det her spil her. Så allerede med det samme var der skabt en ufattelig negativ stemning omkring spillet, og med det samme var der allerede den her med, jamen det her det er ikke godt for børn. Overhovedet ikke. Det, det er faktisk det værste, der overhovedet nogen kan gøre ved dit barn det her. Det er det samme som allerede at skrive dem, ud, skrive dem af som voldpsykopater i fremtiden. Det var den stemning, jeg blev sat op fra starten af, nærmest. Og de fik så lov til at sidde og forklare lidt, og blev meget hurtigt afbrudt af hende igen, fordi hun igen skulle pointere, hvor voldeligt deres spil var, og hvor slemt det var, og skulle hele tiden fortælle, hvor slemt deres spil var. Og det gjorde det så ikke bedre af, at ja, det er Jonas Smith, der sad og spillede spillet. Så det gjorde det selvfølgelig ikke bedre af, at det første, han vælger at gøre, noget nu er det første, han vælger at gøre, det er gå ind i en strip bare i spillet, hvor han får en lapdance i spillet, og han gør det i first person. Det gør det selvfølgelig ikke bedre, ikke? men hey, ja okay. Det synes begge to, var meget sjovt, og det var sådan lidt den der med, ja fordi man kan ikke, det vil vi ikke gøre i virkeligheden og sådan noget. Ikke? Og problemet var bare, at man godt høre, at de var rimelig indforstået med, at jamen, det er et spil det her, ikke? Det, det, gør du ikke, det er noget du ikke gør i virkeligheden, og bare fordi du gør dit et spil, betyder det ikke, at du gør det i virkeligheden. Men hun forstod det overhovedet ikke, og var helt blank på, at, at det, man gør i et spil, er altså ikke det samme, som man gør i virkeligheden. Og det er den her typiske irriterende holdning, for nogle har den der med, at jamen, hvis folk gør det et spil, så lærer de jo, det er jo okay at gøre i virkeligheden. Så nej, det gør de ikke. Og generelt er det hele bare den her med den her irriterende holdning, mange har med, at video spiller dårligt for folk. Folk de bliver sindssyge hovedet, og folk begynder at blive crazy af det. Og ja, altså. Du laver en masse fucked up ting i videospil, men det er ligesom det der ideen, at du har et sted, hvor du kan gøre sådan nogle ting her, som altså, alle har da vel haft sådan nogle tanker engang imellem, at hey, det kunne da være sjovt at smadre ham der, ikke? Altså, men der er jo ikke folk, gør det jo ikke. Altså, der er jo stor forskel mellem at gøre noget og ikke gøre noget, og i spil, der har du bare den der med, at jamen, der kan du gøre, hvad du har lyst til, og der er ikke nogen konsekvenser for det, men folk ved jo godt, at hvis du gør det i virkeligheden, jamen, så er der store konsekvenser ved det, og ved også godt, at det kan man ikke gøre i virkeligheden, og det er derfor folk har, spil, har lavet spil, hvor man kan gøre ting, man ikke kan gøre i virkeligheden. Og det kan folk også godt. Hvad kan man sige? Folk kan jo godt se forskellen mellem det. Og det var den her typiske holdning med, at, at, at ligesom have den der med det samme med, åh oh, nej, det er noget, der er fucked up det der, og det ligner virkeligheden. Åh oh, nej, det er ikke godt. Og det er bare, at folk kan godt se forskel, og det var bare den her typiske ting med, at spil gør folk voldelige og sådan noget. Men folk, som der er... Hvor tit hører du rent faktisk, i nyhederne, at der er nogen, der har været voldelige, og faktisk var på grund af spil. Nogen, der aldrig nogensinde kunne finde på at lave vold overhovedet, men lige pludselig gjorde det, fordi de så spillede GTA, jamen så gik det lige ud og tæskede nogle folk i nogle biler. Det er sgu godt nok sjældent, man ser det, og øhm, i det hele taget, de fleste folk, som der gør sådan nogle ting, er som regel mærkelige hoved i hovedet i altså som regel har et eller andet psykisk problem i forvejen, og dermed egentlig faktisk bare bruger det som en undskyldning for at gøre et eller andet sindssygt. Og bare, bare for at nævne det, det, er bare, at det, det irriterede mig var bare, at det virkelig bare kom til at handle om det her med, at jamen, det er dårligt for børn, og det her spil, og nej, det er helt vildt slemt, og sådan noget. Og det værste var, at det direkte, det, de den aldersgruppe, det de egentlig kom til at nævne, det var, at hvis nu man havde de her præt, de her uh, unge teenager, med andre ord, 13+, jamen så skulle man huske at, at sidde som forældre og tjekke spillet sammen med dem, og finde ud af, hvad det er, de sidder og laver. Det er bare, guys. Det var, hvor man bare tænker, ja, okay, jeg kunne forstå det, hvis nu er dine børn, ikke? Hvis nu er dine børn er 6-5 år, ikke sådan, eller sådan noget, en stil, de der under 10 år, ja, okay, tjek lige, hvad GTA jeg er først, før du giver dem spillet. Men hvis det er teenager i 13 plus alderen, så vil jeg nu sige, at for eksempel, hun var helt farvet over det der med, at de var inde på den her strip bar, og ham, din karakter fik en lapdance. Altså, hun var så forarvet over det. Og det var, man bare tænker, altså, har din, er dine børn 13 plus, har de deres egen bærbare, har de eget værelse, så har de set meget værre end det, og det kan jeg garantere, at de har. Især hvis de er drenge, så, så er der ikke noget, så skal du ikke være farvet over, at de ser et lapdance i et spil. Det, de har set langt værre end det. Og øh, det, det, er selvfølgelig Jonas Smith, der spillede, så de blev smidt ud af den der netklub der, eller hvor det var. Og øh, med det samme, der begynder han bare at smadre ham med dørmanden. Og det er da meget sjovt, og man kan også bare se, at han bare griner helt vildt af det, ikke? Men hun blev så forarvet sådan, at, nej, du kan bare slå på Han ligger jo ned. Nej, du kan bare, du kan bare blive ved. Sådan, at, jamen, det er jo det, der pointen. Pointen er, her har du et sted, hvor du kan gøre alt det, du ikke kan gøre i virkeligheden. Fordi sådan er det. Og det mere, de nævnte også rigtig, rigtig fint, at det hele er meget, hvad kan man sige, sådan øh, hvad, hvad sige, sådan meget stillet op med, at, at, at det er meget ironisk, er på, en, på en, stillet op på den her lidt mere mærkelige måde, så det ikke helt virker virkeligt, men stadigvæk minder en lille smule om det på en måde, og at der ligesom meget tit gør det klart, at det, her, det er altså ikke virkeligheden og sådan noget, og at meget af det var meget, at hele bygget sådan meget underligt op, så det er sådan det er virkelig for bare at overdrive helt vildt med det hele, og det var bare hun var bare så optaget hele tiden af alle de der ting der. Det var bare så irriterende at se på, at hun hele tiden bare gik op i, at åh nej, nu bliver min spørgen fucked op, og nu dør hun alle. Altså, Christina Jarling 2,0 nærmest, eller godt nok ikke så slemt igen. Men øh, det, det, så slemt er det bare, det godt nok heller ikke. Men stadigvæk, det var træt. at hun gav ikke spillet en chance, og det der irriterende er tit, det her med de her forældre, der er det der med, åh nej, det er helt vildt slemt. Det, det, det er helt galt. At det irriterende er, at måske, i stedet for, at hun måske havde siddet der og bare havde så mange fordomme om det, hvis nu hun havde sat sig ned og spillet spillet, så tror jeg, hendes holdning havde haft helt anderledes. Og det er meget typisk den her med, at de bare forbyder ting, og det er meget sådan, at det, det må jeg slet ikke. I stedet for lige måske at sætte sig ned selv og prøve spillet, og prøve at sådan at se, hvad er det egentlig, der er sjovt ved det her, og kan jeg måske se det sjovt i det, eller eller hvordan er det egentlig der, det hænger sammen? I stedet for bare med direkte bare med det samme, være have sådan en negativ holdning til det, fordi hun har en negativ holdning igennem det hele. De fik dårligt nok lov til, de fik virkelig ikke lov til at prøve spillet selv rigtigt, fordi hver eneste ting, der skete i spillet, skulle hun kommentere på den der, åh oh, nej, jeg er forældre, nu gør mit barn alt det her, de ser i deres spil, og det er bare, åh oh, Og det mest irriterende var, at det var jo tydeligt at se, at de hyggede sig rigtig meget med. De havde det rigtig sjovt. De ignorerede faktisk hende i, længden. De begyndte faktisk direkte at ignorere verden til sidst, fordi de var så trætte af at høre på hende. Men det irriterende var at især, at til sidst, at hun lige hurtigt skulle sige, hvad er det, som jeg spiller? Hvad, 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 er det? Hvad er det? Og så var det sådan lidt, jamen det er den. Sådan lidt, ja, okay, det er også godt. Det skal vi også beholde ved. Ikke? Sådan lidt. Og virkelig bare, du ved, spørg dem om, om de kunne finde på at give deres børn deres spil. Og ham der fik til sådan lidt, ja, det er jo selvfølgelig vigtigt at være så forældre og være kritisk overfor, at man giver sine børn. Og sådan noget. Så han virkelig prøver at, at, fortælle på en pæn måde, at ja, han vil gerne give sine børn det her spil her, men det, vil selvfølgelig være kritisk over for hvad der sker og sådan noget. Hvorimod, så er det Jonas Schmidt, med, at du kunne se på ham, han havde tydeligvis tænkt sig at give sine børn det spil med. Han hyggede sig så meget. Og, øh, men øh, med det samme, så blev det det der trukket, det der dårlige forældrekort der til ham med, at, vil du give den det her spil, var? Vil du det? Og med det samme sådan, nej, det vil jeg selvfølgelig aldrig nogensinde gøre, ikke? Altså det der med, virkelig sådan, at han bliver virkelig sådan tvunget til lige at sige nærmest, at jamen det her, det vil han aldrig nogensinde gøre. Så ja, det er den her typisk irriterende holdning, det der med, at ja, men spil gør folk voldelige, og, og øhm, at åh nej, og nu dør hele ungdommen, fordi nu sidder de og spiller et eller spil, der gør dem voldelige, og det bliver sindssygt hovedet alt sammen, og sådan, nej, det gør de ikke, fordi helt ærligt, hvor meget ser vi, der rent faktisk sker på grund af computerspil, det Hvis vi, hvis at folk blev så voldelige, som for, altså computerspil, som ligesom folk går og siger i det der, for eksempel, jamen, så så vi en masse børn, der gik udenfor, udenfor lige nu, og øh, snurrede rundt 360 grader og skød folk i hovedet og sagde, 360, no scope. Sådan, det, det er sådan, det ville ske, ikke? Og Jamen, det ser du ikke. Du ser ikke folk rundt og være sindssygt hovedet. Og det er i mest, i tænder altid det her med, når man tænker på det her med, om videospil, det gør folk voldelige. Øhm, jamen folk har altid været det. Altid. Om jeg før i tiden, før der videospil, der var det tv, der gjorde det, og så var det radio, der gjorde det. Og hvad har det så været inden det, ikke? Altså så har det været øh, fodboldkampe, gør folk eller andet. Altså sådan er det bare. Der er bare nogen, der er sådan. Og så der, skal der altid være nogen, der skal prøve at finde noget og give skylden over på, og så få andre til at stille dårligt lys og sådan noget. Men Anyway, jeg ved godt, at det ikke er sådan en struktureret brand som sådan, men øh, jeg synes bare, det var irriterende at se på, fordi det var irriterende, at, han, at de to, de fik ikke lov til at sidde og fortælle om det, de gerne vil fortælle, fordi verden, de vendte bare over på den her med, åh oh nej, det er et voldeligt spil, og det ødelægger vores børns liv. Så ja, det var lidt træls. Men øh, ja, det er selvfølgelig bare, ja, jeg ved ikke, hvad jeg vil sige. Jeg vil også bare egentlig bare sige, at... Øh, Ja, hvad synes I om det her med den måde, at spil altid bliver, har det med at blive øh, fremstillet i den her, på den her måde? Og øh, hvad er jeres holdning til generelt det her med? synes, synes I, at, øh, at sådan noget som spil og sådan noget, det gør jo folk totalt sindssyge og voldelige? Eller har I også den her med, at jamen, det, det, det bliver altid overreageret på? Så ja, jeg vil egentlig bare sige rigtig mange tak for at med, og ja, siger.